Ind og dø nu. Klar? Nej. What? Det var den warm-up, du skulle have. Så, nu dør jeg vildt. Nu har han brugt sin skud. Så returner fjenden nemt lidt. Hvor fanden er han henne? Ej, han rammer mig 3 gange med det der. Jeg rammer ham 10 gange med den revolver, den er bare pis jo. Hvad fortalte dig? Oh my god. Revolveren er det værste pistol, Claus. Du har set mig med løgn jo. Jeg har acet det hele team med den der.